Hej sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der kommer der endnu en video her i min konfirmationssag, hvor der er, jeg vil vise i dag, hvad der er, man kunne ønske sig i konfirmationsgave. Den her video, den egner sig nok mest til piger, da de her, hvad hedder det, ønsker, de er sådan lidt mere pigeagtige, for eksempel tasker og så videre. Jeg har tilladt mig at sådan skrive lidt dyre ting på, fordi man som regel, når man bliver konfirmeret, så får man lidt dyre gaver, og ja, ellers så kan man jo også ønske sig nogle penge, og så kan man jo så spare sammen til de her ting, hvis det er. Men jeg vil sige, så dyre er tingene heller ikke. Der er både sådan den lave prisklasse og den høje prisklasse, synes jeg. Men jeg håber egentlig bare, at I finder en masse inspiration i den her video, og lad os egentlig bare komme i gang. Det første, jeg har skrevet på min liste, det er et B. Christensen armbånd, og det er faktisk sådan et her, jeg har på lige nu. Og jeg har to af de her armbånd, og jeg er super, super glad for de armbånd. De er så fine og klassiske og enkle. Jeg synes egentlig bare, de er mega fine. Man kan få de her B. Christensen armbånd i mange forskellige udgaver, hvor de er flettet forskelligt. Jeg har f.eks. to forskellige flettede armbånd, og jeg synes bare også, det er fedt, at man kan sammensætte dem sådan, så der er forskellige sådan flet-agtige. Men jeg synes i hvert fald, at den her gave, det er en virkelig god gave og en mega fint smykke, som kan være sådan lidt et minde fra dagen. Og det næste, jeg har skrevet på, det er solbriller, og jeg har fundet to forskellige par, og det første par, jeg har fundet, det er et par fra Celine, og de ser egentlig bare sådan ud, som de er på skærmen. Og de er bare mega cool, synes jeg. Jeg synes, de er mega fede, men de koster godt nok sådan omkring 1500-1800 kroner. Men altså, jeg synes, at de er mega fede, og solbriller, de er altså bare dyre, hvis man vil have de sådan dyre mærker, eller de sådan kendte mærker, hvad man siger. Men jeg synes i hvert fald, at solbriller, det er helt klart værd at investere i, fordi det er bare sådan en saver-agtig, hvis der er godt vejr. De her solbriller, dem jeg virkelig elsker. Ej, jeg synes, de er så cool. Og så har jeg fundet endnu et par solbriller, og de er lidt billigere. De koster omkring 800-900.000 kroner. Og de er fra Ray-Ban, og jeg synes bare, at de er herre cool også. Det er nok lidt forskelligt, hvem der kan bære de her slags, men jeg synes, de er mega fede, og jeg synes, det er værd sådan, at det er værd ligesom at prøve dem, fordi at de skiller sig ud, og de er bare anderledes. Jeg elsker bare, når ting er ligesom lidt anderledes end andre. Så jeg synes i hvert fald, at de her de er mega cool, og jeg synes helt klart, at man skulle tjekke dem ud. Og så har jeg valgt at skrive et glat jern på, og jeg har valgt et fra GHD, der hedder Platinum, og det er det, jeg også selv har, og jeg er mega glad for mit. Det er så godt, og det varmer mega hurtigt op, og glatter bare ens hår på 0,5 nærmest. Det kan virkelig godt betale sig at investere i et godt og dyrt glat jern, fordi at man får virkelig meget for pengene, især ved GHD, fordi det bare er så godt, og så er der også garanti på det, så hvis det går i stykker, jamen så får du bare et nyt, eller også bliver det repareret, jeg ved det faktisk ikke, men de gør i hvert fald noget ved det, altså det er ikke bare sådan, at de går ind i butikken, om så må til at betale for at få det lavet, det er jeg ret sikker på i hvert fald. Jeg har i hvert fald prøvet før, hvor mit er gået i stykker, og så fik jeg det bare lavet, og så fik jeg et nyt. Jeg synes helt klart, det er værd at investere i et ordentligt glat jern, hvis det er, man har brug for et glat jern. Og så har jeg fundet tre forskellige... What? Tager vi lige om. Og så har jeg fundet tre forskellige tasker, og det er sådan nogle crossover bags-agtige. Og den første, jeg har fundet, det er en fra Cedric Voltaire, og det er et mærke, jeg elsker. Og den første, jeg har fundet, det er en, der hedder XS, altså Extra Small Sunny Bag. Og den har jeg faktisk også sådan lige her. Når I ser den her video, så har jeg købt den, men jeg er ved at købe den af en anden, der er brugt. Så jeg får den lidt billigere end fra ny. Men jeg synes, den er så cool. Altså, jeg elsker virkelig den her Sunny Bag. Den er ikke særlig stor, men det virker som om, der kan være virkelig meget i den. Det er virkelig et bonus, at den ikke er for stor, men at man ligesom kan have en flaske vand og noget i den. Så det er bare et kæmpe bonus. Jeg synes i hvert fald, den er herre cool. Og så har jeg fundet endnu en crossover bag, og det er en fra Marc Jacobs. Og det er faktisk en, jeg aldrig har set før, men jeg sådan researchet sådan lidt, hvad der var. Og så synes jeg egentlig bare, at den her var mega nice. Den er godt nok ret pricey. Den koster omkring 3.000 kroner. Men det koster Marc Jacobs, altså tasker altså bare. Og ja, jeg synes altså, den er mega fed. Og jeg er sikker på, at man bliver glad for sådan en taske. Og den sidste taske, jeg har fundet, det er en fra Alexander Wang, og det er sådan meget sådan en klassisk taske, som mange faktisk har, men den her, den er faktisk sådan lidt anderledes, end den alle næsten har, eller alle næsten har. Dem, jeg i hvert fald har set her, har den. Jeg synes, den er mega fed, og mega sådan klassisk, og mega rå, sådan. Det er Alexander Wangs ting, bare generelt meget rå, og jeg synes bare, den er mega fed, og jeg vil selv elske at eje den her taske. Det virker også, som om der kan være sådan okay meget i den i forhold til den størrelse, så jeg synes helt klart, at det her det er en, man skulle tage til overvejelse. Det næste, jeg har skrevet på, det er Morphe-paletter. Dog ser det ud, som om, at de er ret udsolgt lige for tiden, men det kan jo være, at de kommer i restock, eller hvad man siger, her til forår. Jeg tænker, at det her over julen, at de er blevet udsolgt. Men man kan få dem ind på House of Stars og Beauty Bay, i hvert fald Beauty Bay er billigst. Men det tager også ret lang tid for dem at komme. Jeg ved faktisk ikke om House of Stars. Jeg har ikke prøvet at købe på House of Stars. Jeg synes i hvert fald, at man skal overveje at ønske sig en Morphe-palette. De er sindssygt gode, og jeg forstår virkelig godt hype omkring dem, fordi de er bare
De løber virkelig op til alle forventninger i forhold til, at man får så mange gode øjenskygger for så billig en pris. Det næste, jeg har skrevet på, det er en Kat Von D Shade Light Contour Palette. Og den her palette, det er sådan en konturpalette, som jeg egentlig bare synes er mega fed. Og jeg ville selv ønske, at jeg ejede den. Det var godt, at man sådan skulle overveje at spørge op til den eller sådan noget. Men jeg synes i hvert fald, at den er mega cool. Og jeg synes, at når jeg ser på YouTube, så er folk generelt meget glade for den. Så jeg synes helt klart, at det er noget, man i hvert fald skulle overveje. Der er også den fra NYX, som også er vildt god. Jeg har den selv, og jeg er også rigtig glad for den. Men jeg kunne virkelig godt tænke mig den på Kat Von D. Jeg tror faktisk næsten, at Kat Von D er bedre. Men jeg ved det jo ikke, jeg har ikke prøvet den. Men jeg synes i hvert fald, at den ser virkelig lækker ud. Og det næste, jeg har fundet, det er en parfume fra Lacoste. Og det er den, der hedder Pure Elle Naturelle. Og den fik jeg faktisk i fødselsdagsgave. Og det er sådan en lysegrøn flaske. Og den dufter så godt. Jeg bruger den hver dag, og jeg har virkelig brugt meget indtil videre. Virkelig hurtigt. Men den dufter så sindssygt godt, og den er bare så naturlig. Og jeg synes helt klart, at når man bliver konfirmeret, at der er omkring 7. og 8. klasse alderen, så skal man have noget lidt naturlig spray. Og den er meget sådan hverdagsagtig, så jeg synes helt klart, at den her parfume egner sig meget sådan til unge mennesker. Ellers så findes der jo tonsvis af andre parfumer. Jeg synes i hvert fald bare, at den her den er virkelig god. Og så er der sikkert også rigtig mange, der ønsker sig en MacBook eller en anden computer i konfirmationsgave. Og hertil der har jeg skrevet sådan en computer sleeve på fra Marc Jacobs. Og de er bare mega fede. Jeg har selv et, og jeg er sindssygt glad for mit. Det er så godt og så tykt, og det er bare mega lækkert kvalitet. Og jeg har fundet en fra Marc Jacobs, som er sådan blå, sådan lidt army-agtig, sådan bare den er blå. Og jeg synes bare, den er mega nice, hvor jeg ville virkelig ønske, at jeg dem. Men ellers så har jeg egentlig bare linket sådan hele sådan Marc Jacobs udvalg inde nede i beskrivelsesboksen. Så jeg synes helt klart, at man skal gå ind og tjekke, hvad de har. Jeg synes i hvert fald, at de er mega fede. Og så er de ikke, altså, de koster omkring 500 kroner, men jeg synes også, det er godt givet ud for et godt sleeve til en computer, så den ligesom bliver passet på. Og det aller sidste, jeg har taget på, det er noget ret dyrt, og det er en Kenzo sweater. Jeg synes selv, at Kenzo sweaters er så nice. Og det er nok ikke noget, man som regel selv vil gå ud og købe, fordi de netop er ret dyre. De koster omkring 1.500 til 2.000 kroner. Jeg har egentlig bare linket alle sådan Kenzo sweaters inden fra Kenzos egen side nede i beskrivelsesboksen, og der kommer ikke 12 eller noget på, hvis man bestiller derfra, og de er faktisk også billigere inde på siden, end de er i butikkerne. Det har jeg i hvert fald selv erfaret. Den, jeg sådan har valgt at vise jer, det er sådan en ny en her til foråret, tror jeg. Det er sådan en ny kollektion eller sådan noget. Den er i hvert fald mega fed. Kunne jeg vælge om, så havde jeg nok valgt den eller sådan noget. Jeg synes bare, den er her cool. Altså virkelig, wow, den er så fed. Men jeg synes generelt, at Kenzo har nogle virkelig fede sådan sweaters lige for tiden. Og ja, jeg synes helt klart, det er værd at gå ind og kigge, hvad de har, fordi de er bare mega nice. Og så er der bare rigtig mange af dem, der ligesom også skiller sig ud, så det er også bare et kæmpe bonus. Men det her, det var egentlig bare alle de forslag, jeg havde til konfirmationsønsker i denne omgang. Jeg lavede også en sidste år, som også er linket heroppe i kortet i en eller anden side. Ellers så håber jeg rigtig meget, at I fandt noget inspiration i den her video. Like meget gerne den her video, hvis du kunne lide den, og skriv meget gerne en kommentar til, hvad du synes om den. Og som håber egentlig bare, at du får en mere god konfirmation, hvis du skal konfirmeres i år, og så ses vi bare i næste video. Hej hej!